Ja, så er det jo blevet Valentinsdag her hos Blomsterhjørnet. Vi har lavet en konkurrence, vi har haft kørende på Facebook, og der har vi jo udtrukket en vinder, og de sidder nu og er i gang med at spise deres tapas, som hotellet har sponsoreret. Og så kommer de til noget kaffe og noget dessert på et tidspunkt, som er sponsoreret ned fra bageren. Der er selvfølgelig mange, der har været inde og skrive på opslaget og håbet på at vinde den her konkurrence. Og dem vil vi selvfølgelig gerne takke for, at de har givet at gå ind og like vores opslag og vores skøre idé. Så det har vi haft lidt sjov med. Jeg vil gerne sige, Gitte, mange tak, fordi jeg har været så heldig at vinde den her Facebook-konkurrence med tapas. Og jeg måtte invitere 3 gæster med. 2 døtre og min svigerinde. Noget så herligt. Med mad fra Hotel Jæding og vin og moscato fra Gitte. Det er så dejligt, og det smager rigtig godt. Det største problem, vi har, det er sådan, at vi kan ikke komme igennem det. Så rigtig mange tak for sådan en dejlig valentinsgave. Men bliv ved med at følge med ind på vores Facebook-side. Der er ikke godt at vide, om vi finder på andre skøre konkurrencer.